Velkommen tilbage til en ny sæson af Fremkampe og chilismagningsvideoer. Vi har haft lidt sommerferie, og det har været bravende godt vejr, og spilleren har restitueret, og Brian og Martin og jeg har restitueret. Det her det er ikke som sådan en egentlig chilismagningsvideo, det er en chili teaser video. Vi skal til at smage noget chili og noget lakrids, og selvfølgelig noget gajol på fredag, Brian og jeg. Brian har været på Bornholm uforskammet mange gange her på det seneste, og har hjembragt noget lakrids med chili, med habanero chili. Han har fået noget Bornholms chili med hjem. Det er ikke som sådan noget chili, som er normalt hjemhørende i den bornholmske fauna, men det er plantet, og det er dyrket, og det er modnet og høstet på Bornholm. Og nu tager vi det her til Sydhavnen og til Valby, og så smager vi på det. Og vi skal selvfølgelig også have noget gajol, og hvad vi nu ellers fælder på, og der er faktisk rygter om, at der er en ny gajol, ikke en granatæble, men en ananas i omløb. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har smagt den. Jeg har i hvert fald ikke smagt den, og Brian og Martin har heller ikke. Så den skal vi have fat i til på fredag. Men inden da, så skal jeg i hvert fald lige have sådan en her lille en at starte på. Og vi skal som sagt optage på fredag middagstid. Og så lægger vi videoen op sådan i løbet af aftenen, når den nu er blevet klar. Og når vi er blevet klar. Og det bliver sådan, så vi kommer ikke til at lave chilismagningsvideoer til hver kamp, som vi stort set mere eller mindre gjorde i foråret. Vi vælger et antal kampe, som vi synes, dem vi kan overskue, dem vi har tid til, og selvfølgelig er alle fremkampe vigtige, men vi vælger de allervigtigste, og så laver vi en smagning til dem, lægger den video ud til jer, når den er klar. Men indtil da, så ses vi på fredag